Strømforsyning. Tag ledningen, der sidder fast på robotten, og sæt den sammen med ledningen med den lille spændeskive. Du spænder spændeskiven helt ind, så de to dele sidder godt fast. Derefter tager du kassen med strømforsyningen. Der er 2 små huller i, og her passer stikket med ledningen til. Sæt stikket godt fast i strømforsyningskassen, og sæt din robot i en stikkontakt. På robotten er der også et sikkerhedsreb. Sikr dig, at det her reb ikke er gået i stykker og sidder godt fast på robotten. Og sæt karabinhagen fast i et andet objekt i rummet for at sikre robotten. Under bunden af robotten er pussekloden, de 2 lavfødder, der bevæger robotten, og en lille luge, hvor du fylder vand på. Tag fat i toppen af lugen, giv den et lille ryk, og du åbner ind til vandforsyningen. Brug den medfølgende applikationsflaske og fyld vand på robotten. Det er vigtigt, at du efter påfyldning af vand lukker ordentligt for lugen igen, så vandet ikke løber ud af robotten, imens den er i gang. Når du skal starte robotten, holder du startknappen på robotten inden, indtil den begynder at suge, og sætter den fast på vinduet, minimum 8 cm fra en kant. Robotten har forskellige programmer og kan rengøre dine vinduer i forskellige formationer. Den øverste knap Sæt ind får robotten til at køre i et Sæt-ind-format, så den både gør rent fra side til side, og bagefter kører op og ned. Du kan også vælge kun at køre i en End-formation. Her vil robotten køre op og ned på hele vinduet. Eller du kan vælge en Sæt-formation, hvor den kører fra side til side. Vil du hellere styre din robot manuelt, kan du også bruge piltasterne op, højre, ned og venstre. Her vil robotten bevæge sig i den retning, som du holder inde på pilen. Holder du inde i 2 sekunder på OK, vil den gå i gang med et rengøringsmode, hvor den kører frem og tilbage på det valgte spot, den er på. Så du får robotten til at køre derhen, hvor du har behov for, at den måske skal gøre lidt ekstra rent, hvis der for eksempel er en genstridig plet. Holder inde i 2 sekunder på OK, og så vil den gøre rent der flere gange. De 2 nederste knapper er manuel spray og automatisk spray af vand. Trykker du på den nederste knap til venstre AU dråbe, og hører 1 bip er automatisk sprinkler mode slået fra, og hører du 2 bip er det slået til.